godmorgen, så er vi i gang med turens 15. dag. Jeg har nu været afsted i mere end 2 uger. Det er i dag lørdag den 6. august 2016. Og jeg er vågnet op her ved en strand i et lille skovstykke ved rute 81, tæt ved en lille bygd, der hedder Jørgensvik. Nu skal teltet lægges, lejren pakkes sammen, og det hele gøres klar, og jeg skal ud og finde et morgenmadsted. Min bil har måttet overnatte heroppe i skovbrynet. Og det har den faktisk gjort helt pænt. Men det er fordi, at bondemanden har lagt sådan et rør på tværs af indkørslen, så man kunne ikke køre ind og holde ved siden af sit telt. Jeg har ligget der, hvor savbukken den står, så er der en sti ned til højre, så kan man komme ned til vandet sådan lidt mere ind bag ved træerne. Der har jeg så ligget i nat. Men røret ligger der jo sikkert, fordi at bondemanden har erfaring for, at autocamper holder alle vejen. Og efterlader sig dybe spor, hvis at jorden er lidt fugtig. Nå, men nok om det. Jeg skal faktisk tilbage igen af rute 81, og så skal jeg have fundet Europavej 6 igen og sydvest over. Så er jeg på vejen igen. Så er jeg tilbage på E6. Der kører utrolig mange veteranbiler rundt her i Norge, har jeg lagt mærke til. Det her, det var vist en Citroën. Nogle få hundrede meter syd for en campingplads ligger det her område, der hedder Vassaga. Og der er en hel hængebro hen over elven, kan jeg se, så jeg skal da lige prøve en gang. Det er et rigtig flot vandfald. Og så ved siden af, der ligger et eller andet... Jeg ved ikke, om det har været noget savværk, eller noget mølleri, eller noget andet, som har brugt vandkraften til at producere. Det viser sig, at når man kommer op i hytten, at det er et savværk. Man har dog fjernet... Det er nok af sikkerhedsårsager og turister osv., så har man fjernet savklingen fra savbordet. Savklingerne er så blevet hængt op på væggen herovre bagved. Heroppe har man så kunnet stue vandet op i en lille mølledam ved simpelthen at lukke porten herovre. Så er vandstanden steget, og vandet er ledt ned igennem møllerenden her. Og ned til det store skovhjul, som har drevet savværket. Smukt, smukt område i øvrigt. Vandfaldet og savværket ligger her ved en campingplads, der hedder Notvatten. Og det er også som sagt, savværket hedder Vassager.
lige et lille billede af campingpladsen og de flotte bjerge bagved. Nå, men jeg skal videre ned af E6. Så lykkedes det efter næsten 40 km at finde en rasteplads, og endda med et bord-bænkesæt. Så det har jeg okkuperet, og så skal der laves morgenmad. Blot et par hundrede meter fra rastepladsen fører en lille sti herned til et par rastede billeder. Der er slebet ind i fjellet herovre. Det er et par rensdyr. Jeg ved ikke, om man kan se det på filmen her, men det forestiller et par rensdyr. Dele af ryggen mangler, og det er sikkert tidens tand, der har slebet på fjellet derovre. Men resten står fuldstændig troligt. Disse helleristninger er omkring 9.000 år gamle og bevidner dermed, at der levede mennesker her på stedet for i hvert fald 9.000 år siden. Så er jeg tilbage på E6, og om lidt kommer jeg ned til en by, der hedder Fauste. Og i Fauste kan man dreje til højre, så kommer man ud til Bodø. Men jeg skal ikke ud til Bodø i denne omgang. Det har jeg valgt fra. Jeg var i Bodø sidste år og forrige år, så det springer jeg over denne gang. Og det samme kommer til at gælde for Mo i Rana. Der er nogle andre ting, jeg hellere vil bruge tiden på, og det ser vi på, når jeg kommer lidt tættere. Smuk, smuk udsigt med den lille gård tun ned i bunden. Den smukke, smukke udsigt er lige før Krogmo-tunnelen, som er 520 meter lang. Nu er vi kommet over på den anden side af trægruppen, og ja, vi tager det lige en gang til. Smukt, smukt er det. Men vi skal da også lige have et billede af det her smukke bjerg med sne på toppen og skyerne drivende indover. Det er udsigten fra en lille sidevej, Mørsvikbotten, og det er E6, vi har liggende hernede til højre. Lige op ad E6 er der en rasteplads med denne smukke lille café, hvor man, og der er lidt kiosk og lidt husflid, man kan købe. Fantastisk flot sted. Der kom lige en bil, på trods af at rastepladsen den er 400 meter lang, så skulle hun holde lige der, hvor jeg stod. Ja, sådan er det jo nogle gange. Fantastisk flot udsigt herop fra caféen. Men jeg ved så også til gengæld fra sidste år, hvor jeg var her, at damen, der har den her café,
udmærket ved, hvad hun skal have for sine varer. Men det er jo sådan set lige meget. Der er masser af kunder i butikken, så at, det går alligevel. Det her motiv, det måtte jeg simpelthen have et billede af. Det er så flot. Det er taget fra en lille resteplads lige inden Ravhammeren-tunnelen. Vi skal også lige fokusere lidt rundt på fjorden her. Der ligger nemlig også et andet lille samfund herovre på den anden side. Smukt, smukt. Endnu en flot, flot fjord. Sådan, så er der handlet ind madvarer til forhåbentlig resten af turen. Minus det, jeg køber færdiglavet på en tankstation osv. Nu skal det bare stues væk ned i køletasken og de steder, hvor det ellers skal være. Det hele er købt i en lille kubbutik i en by, der hedder Straumen. Så nåede jeg til Fauske og fortsætter i sydvestlig retning af E6. Smuk, smuk udsigt nedover, ja, jeg tror det er en fjord. Her hvor skiltet viser mod Båsvik. Så vidt jeg kan læse ud af mit kort, så skulle det her være Saltfjorden. Og det betyder så, at vi inden ret længe begiver os op i Saltfjellet. Som er et højfjeld, men alt det der, det kommer vi til, når vi kommer tættere på. Det er noget af en snoet vej, der følger rundt her langs med Saltfjorden og simpelthen følger fjordbredden hele vejen rundt. Så er jeg på vej op igennem Saltdalen op mod Saltfjellet. Desværre er det begyndt at regne, og skyerne hænger tæt, og jamen, der er ikke nogen udsigt til, at det vil stoppe med at regne. Og det betyder så, når jeg engang kommer op i Saltfjellet, at så vil der være fuldstændig tåget og ugennemsigtigt. Men det er der ikke noget at gøre ved, det er turens vilkår, når man kører på den måde, som jeg gør her. Man kan ikke forvente godt vejr hver dag. Jeg er kørt forbi Nordland Nationalparkcenter og Adde og Sæterquist kunstgalleri. Og det skyldes ene og ene, at jeg har været der et par gange før, og der er næppe tilført ret meget nyt. Jeg vil hellere prøve at se og komme op over Saltfjellet i løbet af aftenen her,
komme ned på den anden side, inden jeg skal slå lejr. Jeg vil meget nødigt slå lejr op på Saltfjellet, der er isende koldt. Så at, planen er at komme op over Saltfjellet og ned på den anden side. Og så ser vi så, hvad der sker, om jeg kan finde en rigtig god lejrplads over på den anden side. Yes, det er planen. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det på de klip her fra i dag, at der er ikke længere så meget dværgbirk, som der har været tidligere. Nu er det ligesom om, at dværgbirkene er blevet afløst af gran- og fyrretræer, altså nåletræ i det hele taget. Smuk, smuk gammel bro her i Saltdalen, og så lige en elv. Flot, det her, det er et par hollandske venner, som jeg nu har fået på turen her. Jeg så dem første gang oppe ved solnedgangen på den resteplads, hvor jeg overlevede. Overnattede hedder det så. Ja, jeg overlevede også. Overnattede ved den her mærkelige skulptur. Her er de. De er kørt herned i det køretøj her, som de bor i. Ja. Men jeg skal jo videre. Hyggelige mennesker. Vi fik noget af en snak, det må jeg sige. Det var da pudsigt lige at løbe på de to mennesker igen, uden at vi overhovedet havde aftalt noget på nogen som helst måde. Men sådan kan det jo nogle gange gå. Det er stadigvæk Saltdalen, jeg kører i her, på vej op ad bjerget. Lille privat hængebro over til et sommerhus. Det er stadigvæk den samme elv, der løber her ved siden af vejen op til Saltfjellet. Så er jeg nået så langt op ad Saltfjellet, at nåletræerne ikke længere kan gro her. Og så er det jo, at dværgbirken overtager. Desværre er det også begyndt at regne. Men det er der jo ikke noget at gøre ved. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Overhovedet. Så er jeg nået endnu længere op ad fjellet og står nu på en resteplads. Og den her lille hytte, den er faktisk til fri afbenyttelse. Bare man rydder op efter sig selv, så må man gerne tage en overnatning i den her lille hytte på restepladsen. Det er nu ikke min plan, men hvis jeg var kommet op ved 10-tiden om aftenen, så kunne det meget vel have været min plan. Men jeg skal videre deropad. Stedet her med den lille hytte hedder Annas Plads. Der er meget ugæstfrit heroppe på toppen af Saltfjellet for øjeblikket. Udover at det småregner, så er det hundehamrende koldt. Jeg ved ikke, hvad temperaturen er uden for bilen her. Og ja, det kunne jeg selvfølgelig prøve at finde ud af. Det blæser en lille smule op, og det er skyet. Fuldstændig overskyet. Ja, nordmændene har ikke meget tålmodighed med danskere, der ligger og skal lave videofilm op på toppen af bjerget her.
Det kan jeg ikke så meget. Jeg kører altså 70-80 stykker. Og mere har jeg egentlig ikke lyst til at køre her. Selvom det føles voldsomt koldt derude, så er det altså ikke så voldsomt. Den viser 10 grader. Mit termometer har lige været ude en 10 minutter tid i regnvejret. Og for at jeg kunne finde ud af, hvor koldt det egentlig er derude. Men det må så være på grund af fugtigheden og på grund af, at det blæser en lille smule. At det virkelig føles koldt. Lige her ved siden af E6, der løber jernbanelinjen. Og mig bekendt, så er det en jernbanelinje, som løber fra Mo i Rana, som ligger på den anden side af det her saltbjerget, og så hele vejen op til Kirkenes. Den blev bygget under 2. verdenskrig af russiske krigsfanger. Det gjorde E6 i øvrigt også. Og det er en frygtelig historie. Og den vil jeg vende tilbage til på et andet tidspunkt. Så er der kun 2 kilometer. Ned til Polarcirklen, og jeg er nu samtidig på det højeste punkt her på Saltbjerget, som er 692 meter over havet. Og ved det højeste punkt mener jeg selvfølgelig det højeste punkt på vejen E6. Så nåede jeg ned til Polarcirkelcentret, som ligger på 36 grader 33 minutter nord, lige præcis. Fordi det er polarcirklens position. Lige præcis her løber polarcirklen. Jeg står nu lige midt på polarcirklen, fordi centret som sagt ligger midt på polarcirklen. Træder nu et skridt til venstre, sådan, så er jeg nord for polarcirklen. Og træder jeg 2 skridt til højre, ja, så er jeg tilsvarende syd for polarcirklen. Men jeg skal indendørs. Der er slet ikke værd at være herude for øjeblikket. Der er isen koldt og småblæsende og småregnende. Så at, vi ses indendørs. Det her kan muligvis give lidt inspiration til programmet i morgen, hvis ellers vejret holder. Eller bliver bedre, må jeg hellere sige. Det skulle nødigt holde med det her regnvejr, fordi så er det out of question. Ikke på tale. Ja, Polarcirkelcentret er en stor souvenirbutik, hvor man kan købe tøj, souvenirs, alt muligt af den slags her. Så blev der også lige købt en lille smule souvenirs for et par 100 kroner. Ja, 200 kroner, de holder ikke ret lang tid sådan et sted. Så ja, lidt små figurer, lidt postkort. Det er, hvad det blev til. Det næste, der nu skal ske, det er, at jeg skal ned ad Saltbjerget her igen. Ned til lavere liggende steder, hvor der måske er knap så koldt.
der er flere russiske krigsmindesmærker heroppe ved den store parkeringsplads ved Nordcirkuscenteret. Men det er ikke værd til at stå ud af bilen og tage billeder. Så det her, det er altså taget inden fra bilen af. Her er et krigsmindesmærke mere. Og det er jo altså russiske krigsmindesmærker, vi har her. Til minde om de tusindvis af krigsfanger, som blev arbejdet ihjel under slavelignende forhold her. Både på Saltbjerget naturligvis, men i det hele taget under anlæggelsen af E6 og af Polarjernbanen. Sådan Polarcirklen passeret endnu en gang. Og på vej ned af Saltfjellet. Så er vi allerede så langt nede, så at der går dværgbirk. Det er altså ikke andet et par kilometer fra Polarcirkelcentret. Så er jeg kommet så langt ned ad bjerget, at der så småt er begyndt at komme lidt nåletræer ind imellem birken. Så kom jeg ned til almindelig, næsten fladt land, hvor der også er marker imellem. Så lykkedes det langt om længe at finde en lejrplads. Jeg vil ikke sige, at det er verdens bedste lejrplads, men den går lige an. Det, der trækker lidt op, er selvfølgelig, at der står et bordbænkesæt. Så hvis ellers vejret holder, og det er tørvejr lige for øjeblikket, hvis vejret holder, så er der morgenmad her. Men terrænet er bestemt ikke sådan noget særligt. Der ligger ganske vist en elv nede fra bunden af den her lig. Men som du kan høre, så ligger E6 også temmelig tæt på. Men jeg håber da, at jeg kan falde i søvn fra det. Det hele det er rigget til, så jeg har kun tilbage at sige godnat og sov godt. Dreams will come true.